alt for mange studerende flytter fra bolig til bolig, bor hjemme af nød, eller ser sig nødtaget til at tage overarbejde for at få råd til at betale deres husleje. Det går ud over studiet, men mens efterspørgselen af studieboliger i København er stadig voksende, bliver udbuddet ikke større. Jeg bor stadig hos mine forældre. Det har været rigtig svært at finde et sted at bo. Både fordi at det er for dyrt, og der virker som om, der ikke rigtig er nogen ledige boliger tilbage i København. På trods af titlen som Danmarks anden største studieby, er tonen dog en helt anden i Aarhus. Altså, jeg bor alene i en toværelseslejlighed inden omkring Stjernepladsen til 4.000 kroner om måneden. Alle fra mit studie, de bor også i egen lejlighed over, så jeg har det indtryk af, at det er relativt nemt at finde noget.